Jeg vil vise, hvordan du prikler om. Og det første, du skal være opmærksom på, det er, at når et frø det spirer, så får det de her to blade. Det er ofte sådan nogle lidt runde blade, og det er kimbladene. Og så skal du vente til, at de får de rigtige blade, som viser blomstens karakter. Her kan du også se, at nu begynder det at blive nogle rillede nogen. Det her det er nogle rølliger. Og det er faktisk oftest først der, man tit rigtig kan kende, hvad er det for noget, der kommer op her. Men du skal altid vente til, at det har fået de her rigtige blade, og ikke kun kimbladene. Det jeg plejer at gøre, det er at tage, her har jeg sådan et fad, ellers vil jeg tage en avis. Og så vil jeg forsigtigt holde hånden her, banke lidt, og så lægge den hele ned her. I stedet for at begynde at hive dem op, for de er altså nogle sårbare planter. De kan stadigvæk, de kan stadigvæk lege en del, men alligevel behandle dem nemt. Så kan man skille dem en lille smule ad her. Så tager jeg en potte. Jeg bruger krokus, for jeg undgår spagnum i min have. Og jeg blandede den lidt med noget pearlite. Du kan også gøre det med noget grus eller sand. Og vælg en lille potte. Det kan også være, at du laver din egen avispotte. Og hvis den er lidt større, så kan du også have flere i. Her vælger jeg at have to planter i den her. Jeg laver to huller med en blyant. Når jeg så tager planterne, så hjælper jeg lidt her med blyanten. Og så holder jeg dem. Stænglen skal du ikke røre ved. Den lille, den er rimelig skrøbelig. Bladene er også skrøbelige. Det, der allerbedst at røre på, det er simpelthen kimbladene. For de skal ikke bruges længere. Det gør ikke noget, hvis de går i stykker. For det er bare den, den lige skal sende op til. Så kan du se, her er der en scene med rodnet og det hele. Og så hjælper du simpelthen roden ned i potten. Og prikler til støder om, også lidt hernede i. Og den skal have den samme højde. Der er nogen, hvor du godt kan prikle dem lidt dybere. Det kan fx være tomater, hvor stænglen godt kan klare det, men de fleste skal det altså være samme højde. Og derfor er det altså også vigtigt, at du ikke har sået dine frø for tidligt, så de er blevet lange og ranglede. Sådan. Efterfølgende, så tager jeg lidt, hvis jeg har det, lidt vermiculite og drysser hen over. Og så vander dem aldrig ovenfra her i starten, før det er blevet større planter. Jeg har et fad her. Det kan også være et en kødbakke, sådan genbrug sådan en plastik kødbakke. Så for den er fast. Og jorden, det er vigtigt, at jorden slutter til rødderne, at de ikke bare er i et hul dernede. Og så stiller den op her, og så trækker den simpelthen vandet nedefra. Og på den måde ved jeg, at når jeg kan se, den er våd her for oven, man kan begynde at se dem, jeg har lavet her tidligere. Der begynder den at blive mørkere. Og selvom du ikke har vermiculite på, vil du også kunne se, at jorden bliver mørkere, og du kan mærke det. Når den er blevet våd for oven, så har den fået nok vand, så kan du sætte den helt i en anden bakke, og så ved du, at hele potten her genarbejdet.